Wow. Har du så taget et lån på 1 milliard, man, og lavet 10.000 vindmøller, eller hvad? Velkommen til Farming 2021 og 2022. Skal I se, hvor andet snyder de med at overføre 1 milliard til mig, så det er det, jeg kan. For farmer vi. Væk med jer, mand. Okay.